Hej og velkommen til den her video, som omhandler, hvordan man kan selvbehandle nakkespændinger, nakkesmerter og også i relation til hovedpiner. I den her video der kommer jeg til at gennemgå primært øvelser, forståelse for hovedpiner, hvordan nakken har en relation til hovedpiner, og vi kommer ganske kort lige til at snakke lidt omkring årsagssammenhæng, altså hvordan opstår hovedpiner, hvorfor opstår de, og hvilke typer af forskellige hovedpiner har vi egentlig med at gøre, som er de mest almindelige. Nogle af de mest almindelige hovedpiner, vi kender, det er jo hovedpiner, som enten sidder sådan oven på hovedet. Nogle oplever også hovedpiner, som sidder rundt om, ligesom et spændebånd. Og der findes også hovedpiner, hvor det ligesom kommer fra nakken af og stråler op her, og kan også godt stråle op foran. Øverst oppe i nakken, der har vi et led, som sørger for, at vi kan vippe hovedet op og ned her. Når det led er generet eller har svært ved at bevæge sig af den ene eller den anden grund, så kan det godt give nogle hovedpiner op omkring toppen af hovedet. Lige nede under det øverste led, altså på det andet led oppe i nakken, der har vi et led, og det led det sørger for primært for rotation af hovedet, altså når du kigger fra side til side. Hvis det er svært ved at bevæge sig, så kan det ofte give hovedpiner denne her vej, eller det kan relatere sig til den ene side på den her måde. Så har vi også en pulserende type af hovedpine. Det er jo en hovedpine, som oftest bliver værre, når det er, at man får pulsen op. Og det, der kendetegner en pulserende hovedpine, det er, at den oftest er relateret til cirkulationen, enten af blod op til hovedet, eller blodets tilbageløb og iltning, når det skal tilbage til hjertet, iltes igen. Så det er altså en hovedpinetype, som oftest har noget med enten det at få pulsen op, eller manglende motion at gøre. I dag der skal vi kigge lidt på, hvad vi kan gøre for de forskellige dele og relationen til det. Så det første, vi kommer til at kigge på, det er lidt den øverste del her. Og der kan man vælge at sætte sig sådan her. Så kan man trække hovedet tilbage på den måde. Mens man holder hovedet tilbage, så kan man stille og roligt vippe op og ned her. Og til sidst, så kan man slutte af med at lave et lille blidt stræk, mens du holder hagen inde. Alternativt, så kan man sætte sig lidt i en fremadsiddende stilling her. Så kan man skyde hovedet fremad og skyde hovedet tilbage. Forsøge at holde nakken lige og gentage bevægelsen frem og tilbage. Når vi skal bevæge det andet led, som var det, der havde noget med rotation at gøre, så er det vigtigt, at du tager hovedet lidt tilbage. Med hovedet tilbage, hagen inden, drejer du til den ene side, og drejer til den anden side. Så altså med hovedet tilbage, drejer til den ene side, og drejer til den anden side. Du kan med fordel lave et lille overpres i bevægelsen til hver side der. Når det kommer til øvelser og til styrke af de forskellige områder, kan det være fint at ligge ned på ryggen, gerne med bøjet ben, træk hagen ind og tryk hovedet ned i underlaget og slap af igen. Hagen ind, tryk hovedet ned i underlaget og slap af igen. Vi kan også styrke de muskler, der ligger på forsiden af halsen ved at tage hagen ind og løfte hovedet op mod brystkassen og ned igen. Så hagen ind og løfte hovedet op mod brystkassen. Hvis vi skal styrke musklerne på siden af halsen, som også er rigtig vigtige, så kan vi bruge en træningsbænk som det her. Og man kan med fordel starte med en lille smule hældning på, så øvelsen ikke er helt så hård. Armen ned langs med siden på at skubbe skulderen lidt væk på øret af. Og læn hovedet
ned mod underlaget. Og løft det op igen. Forsøg at have ansigtet pegende fremad hele tiden, så du ikke kommer til at rotere for meget i nakken, men det mere bliver en sidebøjning, og du kan formentlig også godt mærke, at der kommer et stræk her på siden. Sådan der. Vejrtrækningsmusklen, der sidder hernede, den havde jo en stor betydning for den cirkulation op til hovedet, og det at få transporteret blodet væk fra hovedet igen, og få det iltet på ny. Og det skyldes, at vejrtrækningsmusklen virker ligesom et pumpesystem i kroppen, der regulerer et overtryk og et undertryk, som trækker blod til området for at få det iltet igen, men også er med til at skubbe blodet ud igen. Så en god øvelse her er at sætte hænderne i siden sådan her, og så trække vejret ind igennem næsen og puste ud igennem munden, og give dig selv en lille smule modstand her. Det ser sådan her ud. Udover at man kan lave vejrtrækningsøvelser som det her, så kan vi selvfølgelig også lave helt almindelig aktivitet i det daglige, sørge for at få pulsen op, og Sundhedsstyrelsen anbefaler, at du får pulsen op i stedet mellem 30 til 60 minutter dagligt med det, der hedder moderat intensitet. Det vil sige, hvis du træner med en partner eller andet, så skal man kunne høre, at hinanden er forpustet, men I skal stadigvæk kunne tale sammen. Det er det, der er moderat intensitet. Så altså, det var lidt omkring bevægelse af den øvre del af nakken i relation til hovedpiner, bevægelse af det næstøverste led i nakken i relation til nogle af de hovedpiner, der kan sidde ligesom et spændebånd. Og vi snakkede lidt omkring nogle af de pulserende hovedpiner, som man kan have problemer med. Sidst men ikke mindst, så er det værd at nævne, at mange af dem, der oplever hovedpiner, når vi undersøger dem og vi behandler dem, der ser vi også, at der kan være en relation til organfunktionen. Folk kan have problemer med mave-tarmsystemet eller spændinger i det viscerale system. Og det skyldes, at det viscerale system, det er blandt andet styret af en nerve, der hedder nervus vagus. Og nervus vagus, den løber heropfra og ned igennem. Og er der ændringer hernede, så kan det påvirke de øverste nakkeled og udvikle sig til at give hovedpiner af den ene eller den anden karakter. Så derfor er det også vigtigt, at man får kigget på de her ting, når vi snakker hovedpiner. Så det var alt, jeg havde til jer i dag i forhold til lidt omkring årsagen til de forskellige hovedpiner, hvordan man kan selvbehandle det, vigtigheden af at få noget motion, selvfølgelig også vigtigheden af at få noget styrketræning til overkroppen i alt almindelighed. Hvis I kunne lide det her indhold, jeg laver til jer, så sørg for at like den her video, og I må gerne selvfølgelig også dele den, og allerhelst abonnere her på kanalen, så I kan følge med i alt det andet viden, der kommer ud. Og hvis I gør det, liker, og hvis I følger kanalen, så viser I mig, at I kan lide det, jeg laver, og så fortsætter jeg med det. Så det håber jeg, I har lyst til at bidrage med.